Så er jeg klar med en film fra Herning Speedway Klub, Urbanen, den 10. juni 2019. Den omhandler en afdeling med 250cc maskiner. Det er den årligt tilbagevendende pinsestævne, der bliver afviklet her på Urbanen. Og i dag, anden pinsedag, der er det først 250cc maskinerne og efterfølgende 500cc. Lige nu og lige her, der er det de unge 250cc-kører, der er ude at kigge på banen. Og det er jo en tradition, som man altid gør brug af. Og så var der lige her den lille Nora Hansen fra Brogst. Han kom hen og viste mig en utrolig flot pokal, som han vandt i går i PV-klassen. Og jeg kan godt forstå, at Nora Hansen han var stolt over den der fine pokal, han havde vundet. Og her bliver de unge 250cc-kører briefet forud for heatstart. Det er jo således, at man altid fortæller dem om reglerne, om hvordan og hvorledes de skal opføre sig på banen, og hvordan og hvorledes de skal gebærde sig i forhold til de køreregler, der nu måtte være. Og så er vi om et øjeblik klar til heat nummer 1. Og den holder her. Og der har vi i rød Rasmus Petersen. Vi har i blå Jesper Knudsen. I hvid Jakob Johansen. Og i gul Mathias Carlsen. Og de her unge speedway-kører på deres 250cc-maskiner, de går jo frisk til stålet. Der er ikke så meget pjatteri. Det er bare fuld gas på håndtaget, og så er det altså sted ud over stepperne. Og Rasmus Jensen i rød, han har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Jesper Knudsen på andenpladsen. Og tredjepladsen, den indtages af gul Mathias Carlsen. Og fjerdepladsen, hvid Jakob Johansen. Desværre er der en væsentlig hastighedsforskel på kørende. Og det betyder, at jeg har det tilbagevendende problem. Hvor skal jeg placere mit kamera? Skal jeg placere den forrest, eller skal jeg placere den i bagenden af sådan et felt? Og det har naturligvis den ulempe, at hvis jeg placerer den i forenden, så kan jeg ikke altid se, hvad der foregår i bagenden og omvendt. Men jeg prøver på at veksle lidt frem og tilbage, således at de enkelte kører får lejlighed til at se sig selv. Og det blev her i heat nummer 1 en sikker heatsejr til Rasmus Petersen. Anden plads Jesper Knudsen, tredje plads Mathias Carlsen og fjerde plads Jakob Johansen. Heat nummer 2. Rød Mathias Bollestad, blå Noah Moos, hvid Patrick Skov og gul James Pearson. Og der er det rød Rasmus Bollestad, der kommer fra Norge, der har indtaget førstepladsen. Anden plads hvid Patrick Skov og tredje plads gul James Pearson og fjerde plads blå Noah Moos. Jeg har adskillige gange set Mathias Bollestad, når han har været på besøg her i Danmark. Og han er jo en habil speedway-kører. Jeg mødte ham første gang, da han kørte på 85cc. Og det må jeg sige til hans ro, det gjorde han flot. Og det ser ud til, at den, som jeg så vil sige, pæn kørestil, den fortsætter her på 250cc-maskinen. Og det er klart, det er jo noget, der giver selvtillid, at vinde et sådan heat, og det vil naturligvis få en positiv indflydelse på sådan en ung speedway-kørers personlighed. Sikker heat-sejr til Mathias Bollestad i heat nummer 2. Anden plads Patrick Skov, tredje plads James Pearson og fjerde plads Noah Moos. Heat nummer 3. Rød Niklas Larsen, hvid eller blå Valmer Pearson og hvid Noah Moos og gul Rasmus Petersen. Og der er der i øjeblikket en vældig kamp om førstepladsen imellem hvid og gul i heat nummer 3. I øjeblikket der er det hvid Noah Moos, der har førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af Rasmus Petersen i gul. Og det er jo en af den slags positioner, som kan tilte til begge sider. Altså det kan være Noah Moos, der bliver heatvinder. Det kan være Rasmus Petersen. Jeg må bestemt sige, at Noah Moos i hvid, han giver ikke op, han bliver ved med at fastholde, at førstepladsen den er hans. Men så sker der desværre det her, at gul Rasmus Petersen, han laver en fantastisk flot overhaling indenom
og på den måde, der bringer han sig på førstepladsen, og så skubber han Noah Moos på andenpladsen. Men det var altså rigtig, rigtig flot kæmpet af de to unge speedwaykører, Vild Noah Moos og Ure Rasmus Pedersen. Det blev Rasmus Pedersen, der løb med heatsejren, andenplads Noah Moos, tredjeplads Niklas Larsen Rød og fjerdeplads blå Valmer Pettersson. Heat nummer 4. Rød Jesper Knudsen, blå Niklas Larsen, hvid Mathias Pollestad og gul Patrick Skål. Og der er det igen Mathias Pollestad i hvid, der er indtaget førstepladsen. Anden plads, gul Patrick Skål. Tredje plads, blå Niklas Larsen. Og fjerde plads, rød Jesper Knudsen. Det er den stilling, der er gældende her. Men stadigvæk er det Mathias Pollestad, der har erobret førstepladsen. Og så ligger i gul Patrick Skål fortsat på andenpladsen, mens blå Niklas Larsen stadigvæk ligger på tredjepladsen, og Jesper Knudsen i rød på fjerdepladsen. Men det lykkedes faktisk Jesper Knudsen at overhale Niklas Larsen, og derved bringes op på tredjepladsen, så læses det på Niklas Larsen på fjerdepladsen. Heat nummer 5. Rød Mathias Carlsen. Blå Patrick Skorup. Hvid Valmer Petersen. Og gul Noah Moos. Og der er det blå Patrick Skorup, der har indtaget førstepladsen. Og så er der en vældig kamp. Om de tre resterende pladser. Rød Mathias Carlsen og gul Noah Moos, de kæmper indæs om anden og tredje pladsen. Lige nu, der er det gul Noah Moos, der har indtaget førstepladsen. Eller undskyld, andenpladsen. Og så ligger rød Mathias Carlsen på tredjepladsen og hvid Malmø Petersen på fjerdepladsen. Mens førstepladsen, det er stadigvæk blå Patrick Skorup. Og han vandt heatet her. Og andenplads Noah Moos og tredjeplads Mathias Carlsen og fjerdeplads Valmer Petersson. Heat nummer 6. Rød James Pearson. Blå Mathias Carlsen. Hvid Niklas Larsen. Og gul Mathias Pollestad. Og der er det igen Mathias Pollestad, der har erobret førstepladsen. Anden plads blå Mathias Carlsson. Tredje plads rød James Pearson. Og hvid Niklas Larsen på fjerdepladsen. Og det bliver her en sikker heatsejr til gul Mathias Pollestad. Anden plads Mathias Carlsson. Og tredje plads James Pearson. Og fjerde plads hvid Niklas Larsen. Og således endte heat nummer 6. Heat nummer 7. Rød Noah Moos. Blå Jakob Johansen. Hvid Jesper Knudsen. Og gul Niklas Larsen. Og der sker det, at Jakob Johansen i blå, han udgår af heatet. Og så er det hvid Jesper Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Noah Moos på andenpladsen. Og gul Niklas Larsen på tredjepladsen. Der er bestemt ikke noget, der tyder på, at den stilling bliver ændret. Det bliver en sikker heatsejr til hvid Jesper Knudsen.
kommer Jesper Kyssen her og drøner over først. Målstregen, Noah Moos på andenpladsen og Niklas Larsen på tredjepladsen. Det var afslutningen på heat nummer 7. Og så har vi her heat nummer 8. Rød, Valmer Pettersson. Blå, James Pearson. Hvid, Rasmus Pedersen. Og gul, Jesper Kyssen. Og hvad er det gul, Jesper Knudsen, der har førstepladsen her? Men han er skarpt forfulgt af i hvid, Rasmus Pedersen. Og så lavede Rasmus Pedersen en fantastisk flot overhaling, hvor han går op i banen og får noget fint bid. Så på den måde laver han en perfekt overhandling med Jesper Knudsen. Og Valmer Pettersson i rød, han ligger på tredjepladsen, og James Pearson i blå ligger på fjerdepladsen. Mens det er Rasmus Pearson, der bliver heatvinder i hvid. Og han kom faktisk i mål her. 2. plads Jesper Knudsen, 3. plads Valmer Pettersson og 4. plads James Pearson. Heat nummer 9. Rød Patrick Skov, blå Rasmus Pedersen, hvid James Pearson og gul Jakob Johansen. Og der er det blå Rasmus Pedersen, der har indtaget 1. pladsen. 2. plads rød Patrick Skov, gul Jakob Johansen på 3. pladsen. 4. plads hvid, James Pearson. Og det bliver her en sikker heatsejr til Rasmus Pedersen, 2. plads Patrick Skov, 3. plads Jakob Johansen og 4. plads James Pearson. Men det er tæt på, at det lykkes Patrick Skov i rød at overliste Rasmus Pedersen, men det lykkedes ikke. Det blev en sikker heatsejr til Rasmus Pedersen. Vi her heat nummer 10. Rød Jakob Johansen. Blå Mathias Pollestad. Hvid Mathias Carlsen og gul Valmer Pettersson. Der er det blå Mathias Pollestad, der har indtaget førstepladsen igen. Og så ligger i hvid Mathias Carlsen på andenpladsen. Og tredjeplads i rød Jakob Johansen. Og fjerdeplads gul Valmer Pettersson. Men det blev med Mathias Pollestad, der på ny scorede en sikker heatsejr. Og så skal der køres et såkaldt skilleheat imellem i rød Rasmus Pedersen og i hvid Mathias Pollestad. De har lige mange point, og derfor så skal de ud og køre om, hvem der skal vinde førstepladsen og andenpladsen. Og det er, som det kan ses, i hvid Mathias Pollestad, der er kommet bedst fra start, og han har derved erobret førstepladsen. Mens Rasmus Pedersen så får andenpladsen.
Og således slutter den her afdeling med 250 cc-maskiner. Så skal vi lige have delt præmie ud efterfølgende. Dagens resultat her på en 10. plads med 1 point, der har vi Valdemar Pedersen. På en 9. plads med 2 point, der har vi Jakob Johansen. Pladsen ligeledes med 2 point, den går til Niklas Lind Larsen. Så har vi på 7. pladsen igen en med 2 point, og det er James Pearson. På 6. pladsen med 6 point, det er Mathias Carlsen. Pladsen igen med 6 point, det er Noah Moos. Fjerdepladsen med 8 point, Jesper Knudsen. Tredjepladsen, og det er med 9 point, det er Patrick Skåret. Så har vi anden pladsen, og det er efter omkørsel og med 12 point, det er Rasmus Pedersen. Point, 12 point, og vinder af omkørslen, det er Mathias Pollestad.